Fodboldspillerne fra Vejle Boldklub vinker pænt ud til publikum. Men kun få vinker tilbage. Og der var flere tomme pladser end tilskuere, da Vejle mødte Næstved i fodboldens første division. At publikum svigter den ellers så dejlige hjemmebane i Nørreskoven, er let at finde en forklaring på. Se blot på dette skema. Normalt er det lettere at vinde hjemme end ude, men denne sæson er startet omvendt for Vejle. To udesejre, mens det er blevet til to nederlag på hjemmebane. Er det svært at bygge et nyt ungt hold op for et publikum, der er vant til at se de store og stærke hold? Ja, selvfølgelig kræver det lidt tid, og vi har et meget ungt hold, og det er nok nødvendigt med noget tilløb. Og så vil jeg også sige, at det er mange gange nemmere at spille ude, fordi man der ikke har den forpligtelse, der ligger i at skulle stå for at skabe kampen. Hvordan oplevede du selv Vejle Stadion som hjemmebane, da du selv spillede på førsteholdet? Jeg har altid været glad for at spille i Vejle. Du anmoder i programmet om publikumsstøtte. Er det svært at få den støtte netop i Vejle? Nej, det er vel ikke sværere end andre steder egentlig. Og vi må bare erkende, at vi skal ud og vise publikum noget. Det er et simpelt krav. Og det var en besked, som spillerne helt åbenbart også havde fået på taktikmødet lige inden kampen. Og de startede frisk. Et opspil derfra Carsten Petersen frem til Morten Bæk. Og kun det yderste af fingrene hos Ole Kjær får bolden udenom den fjerneste målstolpe. Hjørnespark og en ny chance. Og inden foran mål er det Brian Rasmussen, der dukker op, og bolden har allerede været i mål, da Flemming Andreasen sparker til den endnu en gang. En drømmestart for Vejle. 1-0 efter kun 5 minutter. Så er det Næstved, der slår kontra. Mark Strudal i første forsøg og en glimrende redning af Peter Kær i målet forhindrer en udligning. Uauha, det kan være hårdt at være træner. Og lidelserne er ikke forbi for Ole Fritzen endnu. Igen er det Mark Strudal. Han stoppes ulovligt. Og se her, hvordan han allerede lister ind foran mål. Klar til at modtage det frispark, som kom om lidt. Kurt Jørgensen sparker. Og højst er alle ind foran mål, javel. Mark Strudal, øjeblikkets farlige målskytte i dansk fodbold, har slået til igen. 1-1. Og det er allerede på et tidspunkt, hvor der er spillet 47 minutter af en forlænget første halvleg. Vi springer til anden halvleg. Og Næstved er på vej frem igen. Inde i målfeltet er det den unge spiller Jens Ørgaard, der pludselig tager hånden til hjælp i en situation, hvor han slet ikke havde brug for den. Det var en dumhed. Dommeren var ikke i tvivl. Straffespark og lidt trøst til en uheldig spiller. Et straffespark, som John Asnes Jensen gør klar til at sparke. Sådan, Peter Kær kaster sig til den ene side, desværre den forkerte, og der står 2-1 til Næstved. Noget måtte der ske, og nummer 7, javel, det er Allan Simonsen, spilleren, som alle ventede på. En skade har hidtil holdt ham ude. Han skabte fornyet håb hos hjemmepublikum. Og så her, blot få minutter på banen. Han trækker sig fri, og inde i målfeltet har han set Brian Rasmussen, der sparker den direkte i mål til udligning 2-2. Et flot mål. Var det publikum, der blev råbet tilbage i dag med 2-2 mod Næstved? Jeg synes, vores de ydede en fortræffelig indsats, sådan rent fightermæssigt. Det synes jeg. Og jeg håber, at... Og jeg synes egentlig også, at man fornemmer, at de støttede os. Det var en grim afslutning på første halvleg med et mål faktisk i 47. minut. Ja.
Og det er det, vi har været ude for nu i alle tre hjemmekampe, at vi pludselig har sådan nogle blottelser. Men det tilskriver jeg altså ungdommen. Var det derfor, du havde nerver på her til sidst? Frygtede du en gentagelse? Det er meget logisk, synes jeg, fordi det er meget vigtigt, at vi får lov at bestå på hjemmebane for en gang skyld. Hvad skal du op og sige til dine spillere nu? Jeg skal op og kongratulere dem med en god fighterindsats. Altså 2-2 mellem Vejle og Næstved i mændenes første division i fodbold.